Kæft, den er god, den er stor. Den er kæmpe. Den er jo kæmpe. Den er god, den er god. Den er 3-4 kilos. Den er 3, den er sådan. Den skal køre stræk. Den er pisse, hvis den springer. Den må ikke springe, den er pisse god. Ja, ja. Giver du så hamster? Ja. Den er den mindste, jeg kan ikke holde den her. Den er 100% ikke. Den er rigtig fin. Hold kæft, den er stor. Den står fast. Hold den stramt. Sådan, Jacob. Kæft, den kom helt... Det var mange kaster, skal du se. Men den sidder fast nu. Den er fin. Den sidder frem. Ampulent, jeg går i. Jeg har ingen magt over den her. Bare hold den, den sidder ikke fast, tror jeg. Den står bare dybt. Den står bare dybt. Kæft, den er stærk, den er. Den er fin. Den er rigtig, rigtig, rigtig fin. Du skal på... Den er rigtig fin. Den skal vi have på land. Den skal vi have på land. Kæft, den er god. Men den skal bare... Du må ikke få den til at køre længere ned i de der pinde. Jeg tør ikke at presse den så meget med den her. Nej, men linen. Ja. Du skal hellere bare lade den stå et stykke tid. Ja, det gør vi skal se den lidt bedre end det der. Den er... Høj over ryggen. Den er 3, tror du ikke det? Den er tyk over ryggen. Den er 3,5. Den er tyk over ryggen. Jeg vil sige 3,5. 3,5, 4. Det vil bare stoppe med filmen. Så skal vi ikke lige se den på film? Jo, vi kan det. Men det er bare fordi her, jeg kan ikke få den helt her. Hold kæft, den er fin. Vil du have, at jeg skal tage den? Ja, og du tager den i halen. Ja. Det kan du, og du kan bare sådan en hurtig bevægelse. Og det er ikke noget med at søge. Du får den, hvis du rammer en hale, så får du den. Ja, så får man den. Og du skal, det er faktisk en handsken omvendt. Når med filtet. Den er ikke helt færdig med leje. Men der går ikke lang tid nu. Jeg kan ikke se, at jeg tror, den er kroget OK måske. Du mener sådan her? Ja, det er også fint. Jeg tænker bare at vende vrangen ud af den. Jeg kan se nu det. Jeg kan ikke få den herop, der er faktisk godt vrangen frem. Den er fint. Ellers så skal jeg selv snuppe den, så. Det kan du bare filme et sted. Vil du prøve det? Ja. Den er rigtig, rigtig fin. Den er blank. Ja. Den er virkelig fin. Det kan godt være 4 kilo, Jacob. Nej, det er den ikke. Den er... Men den sidder godt. Eller er den kun 2,5? Nej, den er større. Den er 3. Den er ikke... Kæft, det er svært, når der er så mange strøm her. Hold kæft, den er fin. Du har hugget den helt ind under rødderne, eller? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke helt meget. Ej, skal det... Det er så... Ej, det er svært at vurdere den her stadig. 2,5, 3... Nej, den er meget. Den er mere. Den er i hvert fald 3, Jacob. Det kan jeg tydeligt se.